Martin Ørnskov, næste opgave bliver topholdet FC Midtjylland. Sidste gang var det en 1-0 sejr, hvor du blev matchvinder, men forrige gang et 5-2 nederlag. Hvordan kommer I til at gribe det an for at sikre, at det bliver den sjove og ikke det kedelige udfald den her gang? Jamen, vi var to forskellige hold på det tidspunkt, hvor vi tabte 5-2, og det blev vandt. Så vi tager alle de positive ting med. Vi vil gerne ud og se, om vi kan kontrollere kampen. Vi spiller på hjemmebane, så det har vi ikke gjort de andre to kampe. Så vi vil gerne fremover stepperne og gerne se, om vi kan producere en masse chancer. Det bliver selvfølgelig ikke let. Det er et godt hold, men vi vil gerne se, om vi kan score en masse mål. Hvad har fokus været i den afsluttende træning i dag, inden opgøret? Jamen, det har været primært vores eget spil. Og ligesom lukke nogle af de ting, de er gode til. Det skal vi lukke ned, og så skal vi gerne se, om vi kan finde nogle angrebsåbninger. Så vi kan åbne deres forsvar op. De er jo dygtige, og så står kompakt. Så der skal vi jo gerne lige finde noget kreativitet frem. Det vi måske havde lidt problemer med i parken, det vi gemte væk der, det skal vi finde ekstra frem i den her kamp. Nu nævner du selv 1-1 kampen i parken. Hvordan har I ligesom kunnet trække jer selv op ved hårrødderne og komme tilbage fra den skuffelse, der trods alt var i omklædningsrummet efter en meget, meget sen udligning? Ja, det var nærmest gravstemningen, der var inde i omklædningsrummet der. Jamen, det skal jo selvfølgelig ingen tvivl om, at det var tungt. Det føltes som en nederlag faktisk, ja, og at de får lov at udligne sig sent. Så det krævede lige, at man lige skulle få rystet det ud af kroppen og ligesom få ny fokus, for nu er det jo en ny, sjov og spændende kamp, og vi skal gerne lige slå Midtjylland.